Jeg hedder Pernille Friis Larsen. Jeg er uddannet planteskolegartner. Jeg arbejder som daglig leder i udendørsafdelingen. Og kort fortalt, så har jeg med alt, hvad der hedder personale at gøre. Kasserne, der skal åbnes og lukkes. Messer og kursus. Alt indkøb. En stor del af vores arbejde er at passe planterne ude i planteskolen. Og det indebærer vanding, gødning og beskæring af planterne. Det fedeste med mit job, det er, at der ikke er to dage, der er ens. Og det har selvfølgelig også noget med sæsonen at gøre, de skiftende årstider, der gør, at jobbet er så afvekslende. Så vi arbejder med levende planter, og det er bare et fedt job at sælge den oplevelse videre til vores kunder. Hvis du vil være gartner, så er det vigtigt, at du er nysgerrig, du spørger ind til tingene, du viser arrangement inden for naturen og det grønne. Her på stedet, der har vi specialister inden for roser. Nogle har interesse inden for frugttræer, og nogle har inden for stauder. Det handler bare om, hvor din interesse kan føre dig hen, og hvad du brænder for.